Livje, det er det til dig. Jeg ved, du er der. Et sted derude. Jeg ved ikke hvor, men jeg er sikker på, at du både er bange og skræmt, nøjagtigt ligesom mig. Jeg håber, det her brev når dig på den ene eller på den anden måde, og ikke kun til din hånd, dit blik eller din hjerne. Jeg håber, det når til dit hjerte, for det her det er skrevet til dig, ikke i had, men i kærlighed. Den kærlighed, vi havde, som var unik og speciel, og som overlevede til trods for så mange kampe, men allermest den kærlighed, vi sammen har skabt, nemlig vores datter, vores lille Isabella. Jeg vil ønske, at alting var anderledes. Ikke bare for mig, men for os alle sammen. For det her, det er udholdeligt, og ingen har fortjent det her. Hverken dig, mig, og slet ikke Isabella. Jeg ved, at nogle mennesker de er bange for at sove, fordi de om natten får mareridt. Jeg vil ønske, at jeg kunne sove. Lukke mine øjne og drømme mig væk. For mit mareridt, det kommer ikke om natten. Det kommer hver eneste gang, jeg åbner mine øjne. Og det udspiller sig for mig hver dag, hele dagen. Og der er intet, der kan stoppe det, eller bare sætte det på pause. Ikke nogen, der kan ruske i mig, så jeg vågner fra mit mareridt. For jeg lever midt i det. Mit mareridt, det er min virkelighed. Og min virkelighed, det er mit mareridt. Jeg har altid tænkt over det. At hvis ens liv styrtede sammen, så ville det larme. Men sådan er det åbenbart ikke. Lydens, når ens liv kollapser, mit i hvert fald, det er til lyden af stilhed. Det er en ødelæggende, aggressiv og alt dominerende stilhed, der bare er herinde i vores lejlighed. Jeg lever med et savn, en længsel og et håb hver eneste dag. Eller jeg prøver at leve. I princippet overlever jeg bare, for det her det er ikke et liv. Alt hvad jeg gør, hvert skridt jeg tager, hvert hjerteslag og hvert åndedrag, det gør ondt. Et liv bliver fyldt med glæde og smil, og hverdagen skal fyldes op med gode oplevelser, grin og latter. Ikke tomhed, frustrationer, gråd og savn. Mit savn til min datter, vores datter, er alt overskyggende. Savnet er så grådigt, at det æder alt op omkring mig. Alle smil, alt latter og alle drømme. Min drøm var en familie. En familie med dig. At skabe en familie i trygge og faste rammer fyldt op med kærlighed og omsorg. Bella var jeg stadigvæk et ønskebarn. Hun er ønsket hver eneste fucking dag. Hun blev skabt i kærlighed og af kærlighed. Isabella er et levende bevis på kærlighed mellem to mennesker. Os to. Der er mig, Livje. Sammen der tog vi to et valg. Vi valgte at tage et ansvar. Det største ansvar, man nogensinde kan tage i sit liv. Nemlig at sætte et lille uskyldigt menneske i verden. Vi var to om at skabe det her lille menneske. Vores lille Bella. Og vi var to mennesker til at fylde hele hendes liv. Hele hendes liv. Hendes lille krop og hendes hjerte med kærlighed. Sørg for, at hun hver eneste fucking dag følte sig elsket af mor og af far. Der var storm om os, det familie blev til virkelighed. Der tog det ansvar, at der skulle være far. Var det ikke kun et navn og et med kød og blod. For at være far, det kræver mere end det. Det kræver nærvær, engagement og kærlighed, og jeg har alt det. Jeg er fyldt op med det, men nu har jeg ikke ingen at give det til, for Isabella er her ikke. Så hvordan skulle jeg kunne være far? Jeg er Isabellas far. Jeg elsker hende højere end livet. Mit liv er intet liv uden hende. Jeg mangler hende. Hun er vores lille pige, vores kærlighedsbarn. Og Bella fortjener at mærke kærlighed fra sin far, såvel som fra hendes mor. Hvorfor skal hun nøjes med det halve, når hun kan få det hele? Jeg savner, hun kalder på mig. At høre hendes små skridt i lejligheden, når jeg kommer hjem. Lyden af, at hun banker på min dør, når jeg sidder og arbejder på hjemmekontoret. Hendes arme omkring mig. At han holder hende helt tæt. At mærke hende. Dufte hende. Kysse hende om godmorgen og godnat og alt det imellem. Fylde hendes dag med kærlighed. Få hende til at grine og smile. Fuck, jeg savner hun for mig til at smile og grine. Når jeg tænker på Isabella, når jeg snakker om hende, når jeg forestiller mig hende, så kan jeg ikke lade være med at smile. Men alligevel så stivner det smil hurtigt, for det gør så ondt. Ingen ord kan beskrive, hvad jeg føler eller hvad jeg tænker.
På en måde så håber jeg ikke, Isabella hun savner mig lige så meget, som jeg savner hende. Det går ondt at sige. Men tanken om, at min lille pige, min babygirl, skulle føle så stor smerte i hendes lille krop, er uudholdelig. Jeg håber, hun er okay. At hun ikke er bange, ligesom jeg er. Fordi det er jeg, og det indrømmer jeg gerne. Jeg er bange for, at hun tror, at jeg har forladt hende. At jeg ikke savner hende. Og jeg kan næsten ikke sige, at jeg tør knap nok at tænke det, men jeg er bange for, at hun, vores spiller måske, tror, at hun ikke var god nok. Ikke god nok til, at jeg vil have hende i mit liv, eller være en del af hendes liv. For intet kan være mere forkert. Isabella er bare perfekt. Og hun er det hele værd. Jeg er derimod. Jeg er ikke perfekt. Men alt hvad jeg gør, det gør jeg af kærlighed. Nogle gange vil jeg bare ønske, at jeg kunne have dig. Og bare være ligeglad med det hele. At have er så meget nemmere end at savne. Det er nemmere bare at være sur, end at være ked af det. Men jeg kan ikke have. For Isabella, hun er en gave. Og at være far til Isabella, det er en gave. En dyrebar, skrøbelig gave, som jeg vil passe på. Så hvordan kan jeg have dig, Livia? Der har givet mig den største gave af dem alle. Vi var en familie. Vi er stadigvæk en familie. Vi er bare en anderledes familie nu. Jeg stopper ikke med at være Isabellas far, fordi hun ikke er her ved siden af mig fysisk. For jeg er hendes far lige her. Det her er mit hjerte og i hver eneste åndedrag, og intet kan ændre på det. Hverken kilometer, minutter, timer eller dage. Eller dig. Jeg ved godt, den drøm, vi havde sammen, aldrig bliver til virkelighed. Og jeg ved godt, du er sur og skuffet og ked af det, og det er okay. Jeg havde også håbet, at tingene var gået anderledes. Jeg håber, de var gået, som jeg drømte om. Men sådan er det med drømmen. Nogle bliver knust. Men en knust drøm behøver bare ikke at blive til et mareridt. Vi vælger selv, og det gør vi hele tiden. Vi tog, sammen som et par, et valg om at stifte en familie. At sætte et lille menneske i verden. Vi valgte sammen at få det vigtigste job i verden, nemlig at være mor og far. Et job, der får livstid. Et job, der kræver mod og ansvar og kærlighed. Et job, hvor man bliver udfordret hver dag og lærer hver dag. Og hvor man vokser i takt med opgaven. Sammen, ikke hver for sig. Også selvom man ikke skal vægte folk mere, så skal vi være forældre. Sammen, bare hver for sig. Lad os få det bedste ud af det og vise Isabella, at hun er det hele værd. Jeg er ikke okay. Og jeg bliver ikke okay, før der er en løsning. Og jeg giver ikke op. Jeg tog et valg. At blive far. At blive Isabellas far. Og jeg står ved det valg. Jeg kan ikke tage et andet valg. Og jeg vil ikke tage et andet valg. Alt hvad jeg tænker på, det er hende. Alt hvad jeg gør, er for hende. Hun er med mig hele vejen. Lige meget hvad. Og jeg er bedøvende ligeglad med, hvad der er sket. Jeg vil bare fremad. Og vise, at jeg kan være den bedste far for Isabella. Men jeg kan ikke vise det, når jeg ikke får chancen. Jeg kan stå på stationen den ene dag efter den anden. Og vente. Tålmodigt. Gang på gang. Være klar til at tage imod Isabella. Men hvis ikke du vælger at sætte Isabella på toget, hvad hjælper det så? Jeg tager ikke Isabella fra dig. Hun har fortjent en mor og en far. Hun har ret til sin mor og sin far. Jeg vil aldrig lade dig gennemgå det savn og den smerte, det fører med sig ikke at have sit barn. En dør blev lukket. Og ja, det er skræmmende, fordi ingenting er, som det var før for nogen af os. Det er ikke kun skræmmende for dig, men også for mig, og især for Isabella, fordi alt det er anderledes nu. Vi skal finde en ny dør, men det er kun dig, der har nøglen til den. Jeg kommer ikke til at sparke den ind. Det ønsker jeg ikke for nogen af os, men jeg beder dig, Livia. Luk mig ind. Bare åbn døren lidt på klem. Det er alt, hvad jeg beder om, for jeg tror på dig. Jeg ved, du kan. Af respekt og kærlighed til det, vi havde, og mest af alt af kærlighed til Isabella. Lad os stoppe det her mareridt. Lad os stoppe det nu.